Så vi kom indenfor. Hvad skal vi lave? Jamen, vi er kommet indenfor. Jeg har vasket bilen, og særligt har jeg haft fokus på at rengøre hjulene rigtig grundigt, fordi i dag der skal vi prøve en ny tireshine fra CarPro, som der hedder Blackout eller Tireshine. Fordi det er måske en lidt forkert betegnelse af det, fordi at Blackout det er faktisk en dæk coating. Ligesom vi kender en coating til lak, jamen så har CarPro lavet en til dæksiderne også. Og hvorfor nu det? Jo, jamen altså du kender nok det her med, at du påfører en tire shine, og så næste gang du skal vaske bilen, så for at få dækken til at se godt ud, jamen så skal du reelt set påføre tire shine igen. Det har CarPro valgt at lave lidt om på og sige, jamen det her med, at vi påfører noget til at beskytte lakken, sådan så den perler vandet og er beskyttet, jamen så har vi lavet det samme til dæksiderne, sådan så at det eneste man skal gøre for at rengøre den, jamen det er at bruge en shampoo og simpelthen lige vaske dækkene over, og så står dækkene lige så pæne som da man påførte den første gang, og det gør de længe. CarPro siger helt op til 6 plus måneder, og apropos 6 plus måneder, jamen så bliver det her, det bliver sådan lidt en minisag, hvor vi i dag påfører coatingen, også lige fortæller lidt om hvad vi gør for at forberede dæksiderne, og så følger vi op om en måned, måske om 2 måneder igen, og så ser vi, hvordan det går med dækcoatingen. Så, men lad os springe direkte ud i det. Hvad får man i? Jamen, med i kassen her, der får man først og fremmest Blackout i en 50 ml flaske, og så får man en Tireshine applikator, CarPro's egen. Jamen det er altså det, du skal bruge til at påføre selve produktet. Det, der er utrolig vigtigt, inden vi påfører Blackout, det er, at dækket det er rengjort og klargjort grundigt. Det, som vi har gjort, det er, at vi har rengjort dækket med Rebound fra Autoglans og nubbet godt i dæksiden, så vi har fået alt snavset ud af den. Når vi har spulet det af, så har vi taget vores blæser, som I kan se lige herop fra blå, og som har blæst alt vandet af dæksiden og sørger for, at den er helt tør. Og selve forberedelsen i det, jamen den er lige så vigtig som selve produktet, fordi at for at Blackout her kan hæfte ordentligt til gummiet, så er det vigtigt, at den er rengjort grundigt. Når dækket det så er tørt, jamen så tager vi vores Blackout og vender den lige en enkelt gang eller to, og så skruer vi låget her af. Så har vi applikatoren her, og man kan sige, at applikatoren den har jo en eller anden vis størrelse, så hvis man synes, den er en lille smule for stor til ens dæk, så kan man eventuelt tage en hobbykniv og så eventuelt lige skære den over her. Så tager man tireshine, putter på applikatoren sådan her, og så påfører man simpelthen produktet oven på dækken. Og jeg vil faktisk sige, at selve den duft, som tireshine den har, eller Blackout den har, den minder faktisk meget om det, som man finder i andre coatings. Så man kan godt dufte, at det her det er noget, som der måske er en lille smule anderledes end så meget andet til dæk. Og når man føler, at når man har påført et stykke, at der ikke kommer så meget mere tilbage på dækket, så putter man lidt nyt på applikatoren. Og så påfører man dækket her hele vejen rundt. Når du har påført det første lag, så lader du produktet sidde på dækket i en halv til en hel times tid, alt efter hvilken temperatur du arbejder i. Jo varmere, jo kortere tid. Og efter den her halve time her, jamen, så kan du gå ud, og så kan du påføre et lag mere på dæksiden. Det du kan gøre, hvis du gerne vil have, at den her tid skal gå lidt hurtigere, det er, hvis du for eksempel har en blæser, en blå, så kan du blæse på dækket med varm luft. Det gør, at hvad skal man sige, coatingen den hærder og tørrer lidt hurtigere. Når så du har påført andet lag, jamen så går der en 3-4 timer, så er dækket tørt, sådan så du kan røre ved det. Og efter 12 timer, altså et halvt døgn, så er overfladen den er helt hærdet. Og CarPro de anbefaler, at man ikke bruger noget kemi, vand og sæbe til at vaske med før tidligst efter 3 dage, efter man har påført coating.
Hvad sker der, hvis man får noget af det her ned på sin fæld? Altså, man lige meget hvor det er, at vi påfører et eller andet form for produkt, jamen så hvis vi påfører det en lakforsegler, jamen så hvis vi fik noget lakforsegler ud på noget gummi eller plast, jamen så skal vi sørge for at tørre det af, og det samme det gælder her med blackout. Hvis vi får noget ned på fælden, når vi kører det rundt med applikatoren her, jamen så er det en god idé lige at tørre fælden efter med et stykke mikrofiber. Godt og rens. Så blev det tid til anden lag, og der er gået lidt over en halv times tid. Og det første lag, det har nået at sidde lidt. Og anden lag, jamen, det er fuldstændig ligesom det første lag. En bane på applikatoren her. Og så påfører igen jævnt hele vejen over dæksiden. Og sørg for at komme ind i alle lameller og bogstaver og hvad der ellers er, kroge og kanter på dækket. Sådan så du ikke har nogen steder, hvor produktet det ikke sidder. Hvordan kunne man se, om den var blevet tør nok? Ja, men det er sådan lidt svært at vurdere, fordi at overfladen den er stadigvæk sådan... den er stadigvæk sådan lidt, hvad skal man sige, våd at se på. Altså, looket er stadigvæk, inden det falder til den her satin finish her, så ser det meget frisk ud. Så altså, det kan være lidt svært at vurdere, så du må stole på at følge, hvad skal man sige, vejledningen i forhold til, hvad er det for en temperatur, du arbejder med produktet i. Yes. Godt. Så har vi fået påført på dækket. Så er det at vente i en, 3-4 timer, og det passer egentlig meget godt med. Så kører jeg hjem fra arbejde i dag, og om et halvt døgns tid, jamen, så er overfladen helt hærdet. Jeg vil sige, det best practice, det er selvfølgelig at påføre den, vente det her halve døgn her, inden du skal ud og køre i bilen. Så lad os sige det sådan, at du påfører Tireshine en lørdag eftermiddag, eller søndag eftermiddag, for den sags skyld, og så passer det med, at så når du skal ud og køre bilen igen næste morgen og skal på arbejde, jamen så er overfladen, den er hærdet. Det er nok det, som der er best practice. Men følg med i næste video, hvor vi vasker lidt på overfladen, og vi tjekker lidt på, jamen, hvordan fungerer det her egentlig med, at dæksiden den nu er mere vand- og smudsafvisende. Og så ser vi, hvordan det går. Tak fordi du kiggede med. Vi ses i den næste video.